virkelig det gjorde for, kan Nikolaj Jacobsen altså ringe og sige, altså til dem dernede, vi bliver hjemme. Vi står over for det her. Der er ikke nogen grund til at protestere. Vi har været det, så er udstået slidt. Vi springer over. Vi går på stærkt tilbage. Vi er verdensmester. Michael Jackson om lidt med, da den kører bare også dagens popklare historie, hvor jeg kommer et dyr til mødes på skadestuen. Efter Christoffer Gregersen med de seneste nyheder. Som den første politiskansagene tager den helst ansigtsgenkendelse i brug til at gennemgå videomateriale i sager om personfarlig kriminalitet som drab, voldtægtssager og oplysningspolitiet. Der er tale om et pilotprojekt, hvor politiet også vil kunne bruge objektgenkendelse, der til gengæld kan bruges i alle straffesager. Genkendelsen foregår med en computersoftware, som kan analysere billeder for at opdage og identificere ansigter eller genstande. På den måde slipper betjentene for at bruge mange timer på at gøre det manuelt. Minister for Samfundssikkerhed og Beredskab Torsten Schack Pedersen oplevede tidligere i dag en dramatisk hændelse på vej til Hørslev. En stor genstand ramte forruden på hans ministerbil, mens han kørte på Fyn. Det skriver han på Facebook, hvor han beskriver episoden som skræmmende. Myndighederne er ved at undersøge sagen, og ministeren fortæller, at han og de øvrige i bilen er okay, men de er rystede over episoden. Det er også med Artevision Dokumentar Grønlands Vilde har skabt en hel del debat og fået kritik fra politikere. Her svarer 36% af de adspurgte borgere i Grønland, at debatten om dokumentaren har haft indflydelse på, hvor de vil sætte deres kryds ved det kommende grønlandske valg den 11. marts. Hvis du har været ramt af feber, snot og rose i den seneste tid, så er du bestemt ikke alene. Influenzasmitten har været slem og faktisk er smittekæden ikke klædet ud, det skriver DR. For de seneste tal fra Statens Serum Institut viser, at smitten fra influenza har nået en vejrudsætning mere forårsvejr i weekenden, og det giver et det samme smittesmitte. Det siger Michael Dallager Pedersen, der er cheflæge for infektionsmedicinsk afdeling på Aalborg Universitetshospital til DR. Det var nyhederne for nu, mit navn er Christoffer Gregersen. Velkommen præsenteres af Indstøttet Kraftfri Aktier. En del sol mellem Nordvestjylland med skyde med risiko for højgradig temperaturer, 16 grader temperaturen. Natten til morgen kan lokalt kunne omkring kystfolkene, så ender der altså endnu en